Det her, det er jo genforeningsrosen. Og det er den, vi fejrer. Sammen med den her rose fejrer vi, at Danmark og Sønderjylland jo er blevet genforenet i 1920. Det var en stor dag. Og det her, det er en meget dejlig rose, som har en fin duft af genforening.